Jeg snakker jeg med Nikolaj, ja? Ja. Jeg hører fra min ven, han siger til mig, du tager stoffer, ja? Nej, jeg tager ikke stoffer, nej. En gang imellem. Nej. At du har købt dig med en kammerat, ja? Han siger til mig, at du er glad. Ja, jeg rører hash, ja. Det er stoffer, ja. Det er det samme. Ja, stoffer, det er måske lidt. Så snakker vi samme sprog. Jeg siger til dig, du tjener gode penge. Om jeg tjener gode penge? Vil du tjene gode penge, ja? Nej, jeg ikke lige nu. Nej, jeg spørger dig pænt. Vil du tjene penge? Jeg arbejder sammen med dig. Ja? Hvad? Du hjælper mig. Og så jeg giver dig penge, ja? Nej, jeg laver selv penge nemlig. Jeg har penge, hvis det er. Du laver dem selv? Ja, jeg laver selv penge. Hvordan der kan være... Nej, du snakker lort nu, ja? Nej, jeg laver penge. Ja? Jeg laver selv penge. Jeg laver gode penge, ja? Du har en bid af kerne? Jamen, jeg tjener sgu mit eget, altså. Jeg har det meget godt med det, jeg tjener. Jeg siger til dig, jeg giver dig min bil. Du får min hus. Du skal bare hjælpe mig. Ja? Og hvad er så det, jeg skal hjælpe dig med? Du kender god klient, kundekreds, ja? Hvad? Venner og køber. Ja, det gør jeg. Du skal komme til Frederiksværk. Frederiksværk? Ja. Jamen det har jeg. Hvornår er det? Fordi jeg er på opholdssted. Jeg er for dum. Er du dum? Nej, jeg sidder på et opholdssted for dum. Okay, det siger du. Så. Jeg siger, hvornår du kan være her? Først om 14 dage. Nej, Michael, de hjælper med 14 dage, mand. Jeg kan ikke vente. Jamen, jeg kan først om 14 dage. Bare jeg sender min ven Slapko ud til at hente dig, ja? Du snakker med Slapko, ja? Ja, jeg er på Fyn, så det skal lidt. Bare, det er ikke noget problem. Du får Slapko, ja? Jeg har hørt fra min ven, jeg er Slapko. Hey, hej. Hej. Jeg tænkte på, vil du være sød, hvis jeg kan komme og hente dig? Jamen, jeg er på Fyn. Jamen, jeg har bil. Jeg har en Audi Q7. Jeg kan komme og hente dig inden for den halve 2 timer. Hvis du har lyst. Det kan gå rimelig stærkt. Er du klar over, hvor hurtigt en Audi A7 kører? Ja, selvfølgelig. Er du med? Nej, det tror jeg ikke. Er du med på, at jeg henter dig 2 timer? Ja. Og jeg kører stærkt? Ja, det gør sgu ikke noget. Du kan få, hvis du har lyst, en bonus som betaling, en luder ved siden af. Jeg har mange forbindelser her i verden. Det gør sgu ikke noget. Men det er kun, hvis du har lyst. Jeg kan også komme senere. Hvornår kommer du her til Sjælland? Er det ikke det hedder? Jo. Jo, så tænker jeg på, hvis du kan komme til Sjælland her inden for den måske 2 dage. Jeg kan komme og hente, vi kan lave forbindelser, vi laver chill, vi kører lidt bil. Jeg viser dig forretningen her i Danmark. Men hvis du har lyst, vi kan lave forstår hvad jeg siger til dig nu. Jeg laver dig til konge, King Kong of Copenhagen, hvis du forstår mig. Nej, det gør sgu ikke så meget. Forstår du, hvad jeg siger til dig? Ja, jeg forstår godt, det. Hey, jeg giver dig min ven tilbage, og så kan han forklare dig den største del af København. Det er... Ja, du får ham lige. Værsgo. Hej, værsgo. Hallo? Ja. Hvad finder du ud af, ja? Ja, det tror jeg sgu ikke. Jeg tror, jeg springer fra. Jeg har det sgu meget godt selv. Hvad laver du? Hvad? Du får 25.000 i hånden. Ja, det gør sgu ikke så meget. Du siger nej til mine penge, ja? Ja.
Hvor jeg bushi chuti. Hvad laver du, mand? Jeg siger til dig, jeg vil have dig. Du skal arbejde for mig. Ja, det har sgu ikke lige tid til. Bare, du ikke har tid? Nej, det har jeg sgu ikke lige. Hvorfor? Fordi at jeg skal ordne nogle ting og sådan noget. Jeg er så for dom, jeg skal lige have ordnet min dom og sådan noget. Bare, jeg kender folk i retssystemet. Vi går ind og snakker med dem. De siger, du er fri. Du går fri, ja? Nej, det tror jeg sgu ikke lige. Vi kan sagtens. Jeg kender mange personer. Det vidste vi godt, jeg ved det. Nej, det tror jeg sgu ikke. Jeg vil gerne se på den sag, hvis du siger ja til at Slavko, han henter dig. Nej, det gør sgu ikke så meget. Han tager Audi, ja? Du kender Q7? Ja, det gør. Det gør du, ja? Nej, det gør sgu ikke så meget. Han kører stærkt, jeg siger. Han kan være der rigtig hurtigt. Det gør sgu ikke så meget. Nu skal du sige mig én ting. Jeg kan ikke bruge det der ikke til noget. Jeg skal vide, om jeg kan regne med dig, ja? Det tror jeg ikke. Jeg står her med 15 kilo hash, jeg skal sælge. Det tror jeg sgu ikke lige. Det kan jeg sgu ikke lige hjælpe med. Du siger først til mig, du kender folk, ja? Ja, jeg kender folk, ja. Men 15 kilo, 15 kilo, det kan jeg sgu ikke lige komme af med lige her. Så siger du til mig, at du ikke kender folk. Hvad kender du nogen? Ja, selvfølgelig kender jeg nogen, men 15 kilo, det kan jeg sgu ikke lige komme af med her. Bare jeg siger til dig, du skal ikke sælge lige nu. Der er ikke nogen, der ryger 15 kilo. Du skal, det er sgu ikke lige. Du får 1 kilo, ja? Du skal sælge 700 gram for mig. Resten 700 gram? 700 gram for mig. Resten kan du beholde. Ja? Det tror jeg sgu ikke. Det er sgu lige meget, mand. Det er lige meget. Jeg siger dig, at den er hentet direkte fra Colombia. Det gør sgu ikke noget, det er sgu lige meget. Den er god, min ven. Ja, det gør sgu ikke så meget. Ja? Det gør sgu ikke så meget. Ved smagsprøve, ja? Nej, det gør ikke noget. Vi kommer ned, besøger dig. Men så, min ven Slavko, han ruller en god joint. Ja, det gør sgu ikke så meget, man. Det er sgu lige meget, jeg tjener sgu gode nok penge, altså. Jeg laver, hvad jeg skal lave, og skal bare skabe lidt ordne min dom og sådan noget. Så jeg pussy, ja. Så jeg pussy chuti, ja. Hallo? Ja. Hvad er din dom? Ja. Hvad laver du, hva'? Hvad jeg laver? Jeg laver knæk, jeg laver alt muligt mærkeligt. Hvad for noget? Jeg laver... Du laver brækker? Ja. Du kender? Hæ? Hvad? Du kender, ja? Ja, jeg kender det der, ja. Dygtig? Hvad? Er du dygtig? Ja, selvfølgelig er jeg dygtig til det. Jeg har været knæk i 5 år, så ja, det er. Jeg kan sige til dig, jeg kan tilbyde dig god job. Det gør sgu ikke så meget. Jeg har det sgu okay med det, jeg laver, altså. Det tjener din partners, hæ? Hvor meget tjener du? Forskelligt, altså. Det er, hvor meget jeg gider tage ud og lave, ikke? Altså, det er, hvor mange stole og hvad det er, jeg laver, altså. Det er forskelligt. Du vil have en god job? Nej, det gør sgu ikke noget. Du kender Stein Bakker, ja? Ja, Stein Bakker, ham kender jeg sgu godt, man. Ja. Hans hus, den er helt aflåst. Ja, den er aflåst og tømt, ja. Der bor ikke nogen folk. Nej, der bor ikke nogen folk, fordi det er tømt, ja. Fordi det har vi været ude og kigge på. Ja. Du kender godt husen? Ja, jeg kender godt huset, ja. Det er tomt. Det står tomt. Der er ikke nogen møbler, der er ingenting. Det er blevet tømt. Nede i kælder, ja? Ja, nede i kælderen, der er heller ikke noget, nej. Der står et fyrrum. Et fyrrum, ja. Der er et fyrrum, men der er heller ikke noget, nej. Under den fyr... Et hus er tomt. Under den fyr, jeg siger til dig, jeg har fået at vide af min gode kammerat, at der ligger for 25 millioner diamanter nede i den... Ej, det tror jeg sgu ikke lige. Du tror ikke på mig? Ja, han har arbejdet sammen med Stein Bakker i mange år, Han kender den mand, jeg siger til dig. Du skal ikke sige til mig, at jeg ikke ved, hvad jeg snakker om. Jeg bliver sur.
Ej, jeg tror sgu ikke lige, der ligger for 25 millioner diamanter. Vi tjekker, ikke? Og så du ringer til mig. Nej, det tror jeg sgu ikke lige. Nej, jeg ringer til dig igen i morgen. Det kan være, du Okay, det er jo. Okay. Okay. Ja, hej. Hej.